Det her det er jo her, hvor det hele startede, og det er så også her, vores crowdfunding-kampagne starter, hvor vi gerne vil have brug for jeres hjælp til at lave en manual bog, hvor vi dokumenterer alle vores løsninger, sådan at I kan kopiere os i videst mulig omfang. Det er open source, det er grønt, og det er fællesskab. Det hele startede jo hernede på det her skraldeskur tilbage i 2011 med 5 hjemmelavede plantekasser. Taghaven har sidenhen udviklet sig til et lavindustrielt tagbrug med et væld af grøntsager. Udover at være et fysisk projekt, har vores frivillige workshops været omdrejningspunktet for vores engagement og udbredelse til andre byboere. I foråret 2013 kom Tagtomat ud fra baggården på Nørrebro og udviklede sammen med en flok lokale beboere Fortovshaven på Østerbro. Vi begyndte at afholde flere workshops, så andre kunne indtage det offentlige rum med selvvandende plantekasser og krydderurter. Vores frivillige erfaringer vil vi rigtig gerne dokumentere i bogen og give videre til jer, så I kan skabe grønne fællesskaber i jeres hverdag. En del af crowdfunding-kampagnen er jo også at vise, hvordan I kan lave ting af de her materialer, såsom pallebænke og andet godt. Historien om, hvordan man dyrker hvidløg i en solvandsflaske, og selvfølgelig, hvordan man kan kompostere i byen på forskellige måder. En stor del af det her med at dyrke i byen handler jo også om at samle frø, og derfor vil vi også få nogen fra foreningen Frøsamlerne til at beskrive lidt, hvordan I for eksempel kan plukke de her fantastiske tagetes og sprede ud i byen. Så det er også en del af det. Og det her det er jo så det, vi har lavet med Tagtomat. I løbet af 2014 har vi løbende udviklet de selvvandende højbedsmøller og etableret fortovshaver i flere bydele, samt afholdt mange workshops og skabt beboerhaver i boligforeninger. En del af bogens manualer vil give jer værktøjer til at bygge eksempelvis højbede, små plantekasser og krydderurteredere af sodavandsflasker og andre genbrugsmaterialer. En stor del af Tagtomats virke er jo også, at vi har vores hjemmeside, hvor vi for eksempel lægger videoguides og andet godt ind. Eller hvis I tagger jeres billeder med #Tagtomat på Instagram, kommer de ind her på forsiden. Eller at vi for eksempel bruger Twitter til at invitere Anders Høgh Nissen fra Harddisken til at komme til lanceringen af vores crowdfunding-kampagne. På den måde forsøger vi ligesom hele tiden at bruge de sociale medier til at nå ud og skabe, et kendskab til vores projekt. Nogle af de erfaringer, vi har gjort med sociale medier, vil også være en del af bogens indhold, så I kan komme ud og møde de forskellige interessenter i jeres nærområde. Tak fordi I kiggede med, og vi er super glade for den støtte, I viser. Enten I kan dele vores video på sociale medier, støtte vores crowdfunding-kampagne, så mange som muligt kan kopiere vores open source løsninger i den her nye Gør det grønt og gør det sammen bevægelse, som vi håber den her manual eller bog kan være med til at skabe for de kommende års byboere, som har lyst til at dyrke mere grønt i deres hverdag. Man må også gerne dyrke grønt, selvom man bor på landet. Der har man bare lidt mere plads. Prøv at duft. Er det ikke? Altså, det bliver man da glad af, gør man ikke? Er det ikke fantastisk her i november? Det er vildt. Og prøv at se her. Prøv at se der. Det er jo derfor, vi gør alt det her. Ja. Det skaber biodiversitet og mariehøner. Det er da dejligt, hva'? Det er super lækkert. Ja. Får I også vipser og sådan noget? Det gør vi. Og ja. bier. Og blomster. Og det hele. Fedt. Fedt. Det tror jeg er meget godt, det der. Det er skide godt.